Så skal vi lige få et klap fra jer. Sådan der, tak. Det var hej, så er det nu, I skal købe billetter til næste år. Ja. Ja, 2020. Det bliver sindssygt godt. Ja, det er godt. Og sjovt også, i øvrigt, forresten. Og smukt. Ja. Det er jo lidt specielt i 2020, fordi det er faktisk Ulfs sidste sæson. Gud, og Lotman, nå. Vidste du ikke det? Nej, det tænker jeg slet ikke over. Det er jo groet fast derude, sådan set. 40 år. Det hele falder sammen, når du ikke er der. Ja, jeg har været vant til at være teltstang. Ja. I 40 år. I 40 år har du været teltstang.